Nu vil jeg vise, hvordan beskeder fungerer, altså sms. Jeg har netop modtaget en sms, og der er et lille udråbstegn her ved ikonet, og jeg klikker mig ind. Og der står, hej med dig, hvordan har du det? Nu scanner jeg ramme andet ikon. Så her scanner jeg igennem mine forskellige valgmuligheder her. Jeg trykker. Og nu kan jeg så gå ind her og besvare. Og så scanner jeg mig igennem de forskellige bogstavrækker her. Og jeg finder frem til et J her. Jeg klikker mig ind her på første række, E. Og så et G. Går jeg herned, og så finder jeg mellemrummet, det her. Og det handler egentlig hele tiden om, at når jeg trykker en gang, så går det ind og scanner. Så trykker jeg for at komme ind på den pågældende række med det bogstav, jeg godt kunne tænke mig. Så scanner den videre, og så trykker jeg på knappen for at bekræfte det. Nu skrev jeg så lige forkert her. Der gik jeg ind på slet og fjernede bogstavet. Og så går vi herop og trykker R. Ja, præcis. Man kan justere hastigheden, hvor hurtigt den scanner igennem, men jeg har sat den til en relativt langsom hastighed, for at man ligesom kan følge med og få en fornemmelse af, hvordan det her det fungerer. Nu vil jeg altså et K her. Og så er jeg færdig med at skrive. Så nu går jeg ned her i bunden og vælger det yderste ikon til højre. Og så går jeg hen på det første ikon, og så er beskeden sendt.